Det, der ligger i vores ubevidste, det er energi, det er brændstof til handlinger, men vi bruger ikke selv den her energi. Vi vælger at projicere den ud, som vi kalder det. Det vil sige, det her brændstof, jeg har liggende ubevidst, som jeg ikke selv bruger, det overfører jeg til andre mennesker, sådan det forstærker dem i deres handling. Så det er brændstof til den måde, de handler på. Jeg plejer at forklare det med, at hvis energien ligger bevidst, så svarer det til, at jeg har sådan en lille motor. Og så kan jeg bruge den her energi som brændstof, jeg kan hælde den på, som benzin på den her motor, og så omsætter motoren det i noget handling, som jeg selv kan udføre. Ligger energien ubevidst, så svarer det til, at jeg har en benzindunk. Men jeg kan ikke selv gøre noget med den. Jeg har brændstoffet, men jeg kan ikke omsætte det. Jeg har ikke selv motoren. Det jeg kan gøre, det er, at jeg kan gå til min omverden, min partner, min chef, mine kolleger, mine venner, min familie osv. og hælde mit brændstof på deres motor. Hvis de har en motor, der ligger bevidst, så kan de også modtage mit ubevidste energi, og så vil det forstærke deres handlinger på det pågældende område. Det er det, vi kalder for en projektion, en energioverførsel. Så en overførsel af ubevidst energi, I kan godt se her et puslespil, og den her brik, der egentlig sad der, den har præcis samme farve og præcis en form, som passer ind i hans puslespil, fordi energien er det samme. Så den kan forstærke den handling, han giver udtryk for. Og det kan jeg så mærke, fordi den handling som regel er rettet mod mig. Eller i det mindste, at jeg oplever den. At jeg ser den, jeg får øje på den. Jeg får den vist på alle lederkanter. Når det er min energi, der er med til at skabe det, så er jeg også med til at få det vist. Hvis det nu er modstand, jeg har liggende ubevidst, og jeg projicerer over hinanden, så vil det forstærke den handling, vedkommende har, måske en lille lyst til at forhindre os. Det vil blive forstærket, så det pludselig bliver en stor handling, der forhindrer os i at opnå det, vi vil. Så passer det ikke med vores omgivelser, så vil bankrådgiveren ikke være med til det. Så vil chefen ikke være med til det. Så vil familien ikke være med til det, eller det kan ikke lade sig gøre, du er også nødt til, og alt det der. Så der kommer der en hel masse ting, eller praktiske omstændigheder, som udformer sig sådan, at det kan ikke lade sig gøre. Så vi bliver standset udefra. Grunden til det sker er, fordi at jeg har forstærket den her handling via min egen energi, min egen modstand. Okay. Hvis vi nu er i stand til at identificere den her projektion, altså finde ud af, hvad består det her af, hvorfor sker det her, hvad er det for en modstand, jeg har, siden jeg ikke tør eller ikke har lyst, nej, så vil jeg også være i stand til at kunne integrere den, det vil sige trække den hjem til mig selv, og dermed at handlingen ikke bliver så stor. Det vil fjerne energitilførselen til de andres handlinger for at stoppe os, og så må de her handlinger blive mindre, eller vi vil slet ikke være påvirket af dem længere. Det skal jeg lige have igen. Ja. At hvis vi finder ud af, hvorfor hvis jeg finder ud af, hvad min modstand består af. Ja. For eksempel, jeg vil gerne tabe mig. Meget almindelig problemstilling hos mange. Men der kan jo godt være modstand ubevidst, som forhindrer mig. Og så kan jeg grave lidt i det, så kan jeg finde ud af, hvad består den her modstand af. For eksempel, det kunne jo være, at hvis jeg nu tabte mig til min idealvægt, så vil jeg blive nødt til at skulle se på mig selv som et seksuelt væsen. Og hvad nu, hvis det andet køn stadigvæk ikke fandt mig tiltrækkende, efter jeg har tabt mig? Det kunne godt være sådan en ting, der ligger og spøger. Og fordi at jeg ikke er bevidst om det, så kan det godt fylde rigtig meget. Så kan det godt ske, at bare det, jeg bliver bevidst om, at det er derfor, at jeg har modstand. Og jeg ser det i øjnene, at jeg finder ud af, at det er i virkeligheden ikke en ret stor ting. Det kan jeg faktisk godt leve med, eller jeg kan gøre sådan og sådan, eller... Og så forsvinder modstanden. Eller i hvert fald en stor del af den. Fordi jeg får taget hånd om det, jeg får set det i øjnene, jeg får accepteret det.
At det er faktisk okay, at selvom jeg taber mig, at jeg ikke lige har en kæreste med det samme. Nej. Og så er den der ikke til at forstærke modstanden. Sådan en modstand mod at tabe sig, den kan sagtens manifestere sig i, at så har kollegaerne kage med på arbejde. Det synes jeg, det er jo nok dejligt, ikke også? Men hvis man nu har meget, meget svært ved at sige nej, og så den næste kollega har kage med næste dag også, så er det rigtig, rigtig svært at være på kur. Men mindre selvfølgelig energien er til stede, så har man ikke lyst til den kage, vel? Så er det nemt nok. Men hvis man er den type, der skal tvinge sig selv, fordi energien ikke er der, så er det svært. Så, hvis jeg kan identificere, hvad består projektionen, modstanden af, så kan jeg se det i øjnene. Jeg kan også trække energien hjem, hente den tilbage til mig selv, sådan at der ikke er andre mennesker, der behøver at give udtryk for det. Så jeg ikke behøver at blive stoppet udefra. Og vi kan konstatere, endnu en gang, jeg har vist nævnt det før, at der er tale om modstand, når vi arbejder aktivt for at opnå et bestemt mål, men der ikke sker noget som helst for at komme målet nærmere. Hvis det er sådan, så kan jeg ikke anbefale nok at se på, hvad den her modstand består af, og få den integreret. Hvis vi ønsker at ændre det selvfølgelig. Hvis vi ikke gør det, lad være med at bruge krudt på det. Altså. Rigtig mange mennesker, og i rigtig mange situationer, i rigtig mange forskellige sammenhænge, har det vi kalder for afvisningsproblematikker. Det er et meget langt ord. I virkeligheden så betyder det, at vi har stor tendens til at projicere afvisning ud, fordi vi ikke selv har lyst til at afvise. Fordi vi synes, at det er hverken særlig pænt, eller særlig rart, eller noget som helst, at skulle sige nej til andre mennesker. Nogle gange er man nødt til at sige nej, fordi at man har behov for det. At man har behov for at sætte sine egne grænser. Men det kan godt være, at man er opdraget med, at det gør pæne piger ikke, eller man skal være et flink menneske, eller man skal være imødekommende, og man skal alt muligt. Og så giver man ikke sig selv lov til at sige fra. Eller sige nej. Eller man sover måske et andet menneske, eller vi har måske prøvet, hvordan det er at blive såret, fordi andre mennesker ikke vil. Og det er ikke særlig rart, så derfor må jeg i hvert fald heller ikke sove andre. Der kan selvfølgelig også være nogen, der har den modsatte. Jeg må hellere sige fra, før jeg bliver såret. Det er samme problematik, det er bare modsat. Men det der sker, det er simpelthen, at hvis jeg skal have lyst, hvis jeg skal sige ja, hvis jeg skal ville eller hige efter, som er de ord jeg har skrevet på den her planche. Hvis jeg skal ville det, så den del af mig, som har lyst til at afvise, den får ikke lov til at være bevidst. Det skubber jeg over i det ubevidste. Det der ligger i mit ubevidste, det projicerer jeg ud. Og det er ikke bare en brik, I kan godt se, der er ret mange af dem, som så forstærker en afvisende handling hos den anden. Og så oplever jeg selv at blive afvist. Fordi jeg ikke selv gav mig selv lov til at sige fra. Ganske almindelige ting, som vi har oppe stort set hver uge på kurser her. Men det spiller jo selvfølgelig også ind, når vi gerne vil opnå noget i vores liv. Hvis vi har et mål, som vi higer efter, jo mere jeg higer efter det, jo mere vil min egen lyst til at sige fra, min egen modstand, min egen ulyst, blive projiceret ud, ikke? Og blive forstørret hos min omverden, ikke? Og så vil jeg blive bremset fra dem. Så vil jeg blive afvist udefra. Jeg vil så gerne have et nyt job. Der er ikke nogen, der vil have mig, fordi den ubevidste modstand mod, hvad det nu end er. Jeg kan være bange for, hvis jeg ikke lige kan med kollegerne. Og hvad nu, hvis det ikke var det, jeg havde forestillet mig? Eller, hvad nu, hvis det er alt for hårdt for mig? Og der er nu nok også for langt at køre. Og det er også, jeg vil egentlig meget hellere bare gå og fede den lidt, og det er så godt vejr. Og kan vi ikke godt lige vente til, at det bliver en, og så videre. Alle de der ting bliver projiceret ud. Og så er der andre, der ikke udtryk for det. Nemlig, at man får afslag på afslag på afslag.
Fordi jeg higer, jeg vil. Okay. Og så oplever man modstanden. Okay. Nogle gange, så er man nødt til at kunne slippe sin higen, for ikke at projicere hele sin modstand ud. Og det øjeblik, man gør det, jamen så kan tingene løse sig af sig selv. Okay. Så higen, det er negativt? Hvis det er for meget. Okay. Hvis det er på bekostning af. Okay. I princippet er der jo ikke noget, der er negativt eller positivt, hvis vi ser sådan på det, fordi alt har sit formål. Men det er det der ubevidste følelse af, at jeg er bange for dit, ja. Som du så skal bevidstgøre, hvis du skal hive det hjem til dig selv igen, ja. Og hele. Ja, jeg skal skabe en balance, sådan at jeg godt kan sige fra, hvis det i virkeligheden er det, jeg har lyst til. Ja. Jeg havde selv et eksempel. Jeg skulle ud og finde et nyt sted at bo. Og det kan jo godt være, når man boede det samme sted siden de sidste 10-15 år, så kan det jo godt være sådan en ret stor ting at skulle ud og finde et nyt sted at bo. Og hvad vil man så have, og hvor dyrt bliver det så, hvad nu, og alt det her, bliver det nu det rigtige sted, og hvad nu, hvis man nu ikke vil bo der alligevel, og hvad nu, hvis naboer, alle de der ting, I ved det godt. Og jeg synes ikke, jeg kunne finde noget, jeg kunne ikke finde ud af noget, jeg kunne ikke, lige meget hvad jeg søgte på nettet, og der var ikke rigtig noget af det, som jeg havde lyst til, og det passede ikke med busforbindelserne til min datters skole og alt det der. Indtil, at jeg slap det, fordi at jeg fik tilbuddet om, hvis det nu er, du kan bare pakke alle dine ting i depotrum og flytte ind hos min datters far. Lige så lang tid du gider, så kan du det, så behøver du ikke at tænke på det. Så slap jeg det. Så tænkte jeg, jamen jeg har en plan B, det er fuldstændig ligegyldigt, om jeg finder et nyt sted at bo inden den her deadline. Fordi det kan jo sagtens lade sig gøre. Det er jo endda være hyggeligt. Og så snart jeg slap den, whoopty, så var den der. Så var der lige selvfølgelig, og nogle gange så tager man det sådan lidt i omgangen. Ikke? Nogle gange så er det sådan ligesom et løg, der skal pilles af. Ikke? Så fik jeg tilbudt sådan en type hus, som jeg gerne ville have. Det sted, jeg gerne ville have det. Og så var jeg lidt i tvivl. Fordi var det nu for dyrt? Og jeg vidste jo ikke, om jeg havde råd til at bo der, og alt det der. Og det var nu lidt tidligere, end jeg havde regnet med, og så videre. Og jeg stod så nummer 3 til at få det her hus, det her rækkehus. Og så tænkte jeg, nej, jamen, hvis det nu ikke er meningen, at hvis det nu er for dyrt for mig, hvis det nu ikke er sådan, det passer, jamen så får jeg det jo bare ikke. Og så har jeg sluppet det, og så får jeg et brev ind ad døren, hvor der står, du har ikke fået det, men du har fået et andet nummer på det rigtige tidspunkt. Så det passede bedre tidsmæssigt for mig. Plus, at det ville lige nå at blive nyrenoveret. Det andet, der skulle jeg leve med de materialer, dem der har boet der før havde valgt. Her kunne jeg selv få lov til at vælge. Okay. Så det var i virkeligheden en løsning, der var bare lige en lille bitte tand bedre, end den i første omgang. Okay. Upti, så var den der. Fordi jeg slap det. Okay. Så var der ikke længere nogen modstand på, så tænkte jeg, men det løser sig. Okay. Og den positive tanke havde åbenbart været der, lysten havde åbenbart været der, fordi jeg havde set, det var lige præcis sådan og sådan og sådan, jeg godt kunne tænke mig om en lille bitte have, og ikke forstå, fordi så skal man også slå græs og alt det der. Okay? Og alle de der ting, som jeg sådan havde forestillet mig, hvis jeg skal bo et sted, så skal det være det, og det skal være nyt, og det skal være sådan og sådan. Okay. Upti, 4 slap det. Kan man gøre det hver gang? Bare give slip på det? Det er jo ikke altid, man kan det. Det er jo ikke altid, man er i stand til at slippe det. Nogle gange er bindingen så kraftig, at det kan man ikke. Det kunne jeg i det her tilfælde, fordi jeg fandt en plan B, som så gjorde mig så tryg, at det hele var fint. Hvis man ikke kan det, så kan man være meget opmærksom på at få modstanden integreret. Det vil sige, når jeg oplever, at jeg bliver afvist. Hvis jeg nu havde fået det her brev om, at jeg ikke havde fået det, og der ikke bagved lå et, om du har i stedet så fået nummer 77, ikke? Jamen, så kunne jeg måske kigge på, okay, hvad er det så for en modstand, der gør, at jeg ikke får det her? At jeg får afslaget i stedet for? Hvad er det i mig, der gør, at jeg ikke har lyst til det her, når det kommer til stykket? Okay.
grave lidt i det. Og når jeg får ud af, hvad den består af, så kan jeg integrere den. Altså trække det her energi, som er med til at skabe afvisningen eller modstanden, manifestere den hos andre, træk den hjem til mig selv. Så jeg kan få den bevidstgjort, jeg selv kan tage mig af den, ikke? Og der er ikke andre, der behøver at give udtryk for det. Samtale blandt andet kan have den her bevidstgørende effekt. Okay. Hvis jeg indstiller mig på at tale om noget, hvor informationerne omkring det jo ligger i mit ubevidste, så kan jeg faktisk få kontakt med de her informationer gennem det, jeg kalder for bevidst samtale. Det vil sige sådan en, hvor man lytter lidt efter, ikke? Og bruger det som et redskab eller en teknik. Ikke dem, hvor man bare afspænder og siger, det er kraftedeme også for dårligt, og det er også bare fordi han er for dum, og det er også bare fordi det. Det er rent og skær afspænding. Men hvis man bruger den som en bevidst samtale, hvor man har en, der kan hjælpe en, som er i stand til at lytte, i stand til at spørge ind til, og mener du i virkeligheden det her, eller kan det jeg hører, det er sådan og sådan, kan det passe, eller kan det hænge sammen med, eller hvad kan du så gøre, og alle de der ting, man sådan kan spørge ind til. Så svarer det lidt til, at det her ubevidste er ligesom sådan et lukket mørkt rum. Og vi er altså ikke i stand til på nuværende tidspunkt bare at slå døren op og tænde for lyset, og så se alle detaljerne i vores ubevidste. Så langt er vi ikke helt nået endnu. Det vi kan gøre, det er, at vi tager ligesom en lommelygte, åbne døren lidt på klem og lyse ind. Og så kan vi se nogle af de forskellige ting, der er på hylderne derinde. En ting ad gangen. Og så kan vi finde ud af, hvad er det, der er derinde. Nogle af tingene i hvert fald. Og så kan vi tage hånd om dem. Altså, at vi kan komme i kontakt med nogle af de ting, der ligger i vores ubevidste. Blandt andet ved samtale. Vita, når I har hende som underviser blandt andet, hun er rigtig god til det her med lige at spørge ind omkring en problemstilling. Ikke? Jamen er det sådan og sådan og sådan, og så få trådene redet ud, se mønstret i det. Det er der sikkert nogen af jer, der har oplevet. Så ved at rette fokus ind på, hvad er det for nogle tankemønstre, som forhindrer lysten i at komme igennem, så kan vi blive opmærksom på nogle af de ting, der driller os. Og det kan godt være, at de ting, jeg så bliver opmærksom på, er nok til at ændre modstanden fra 55% til 45%. Og dermed også lysten, der kommer over de 51%. Så selvom at det er svært bare lige fuldstændig at finde ud af det hele, så kan vi godt kigge på nogle af tingene, tage os af dem, kigge på det næste ting, tage os af det. Og så vil det ændre sig. Nogle gange, så oplever vi, at det er nok at få bevidstgjort, hvad modstanden består af. Så kan man se, at der reelt ikke er noget at bekymre sig om. Og så kan man selvfølgelig også tage sine forholdsregler for, at det ikke bliver noget problem. Hvis man nu gerne vil ud at rejse til den anden ende af jorden helt alene eller sådan noget, men man har en vis modstand. Det kan jo så være, at der ikke er penge til det, familien synes ikke, eller det kan man ikke, og alt muligt. Så kan man selvfølgelig gå ind og kigge på, hvad består den der modstand af. Og hvis man nu finder ud af, jamen det kan jo være, at man i virkeligheden er bange for at stå i Bangkok og få stjålet alle ens penge og ens pas, og hvad gør man så? Når man har fundet ud af, jamen det er det, jeg er bange for. Det er det, der ligger der og nager eller noget lignende. Jamen, så kan man tage sine forholdsregler. Så kan man jo lave en forsikring, og man kan tage en kopi af sit pas, og man kan gøre en hel masse ting, sådan at man er sikret, hvis man nu kommer i den situation. Og man opnår en vis tryghed i det, sådan at det ikke behøves at være noget større problem, hvis det nu skulle ske. Så kan man tage sine forholdsregler, og så kan det godt være, at det faktisk er nok til at forvandle den del af modstanden, der havde med det at gøre. Det kan selvfølgelig være, at der ligger flere ting også. Nej. Men nogle gange, så er det nok bare at blive bevidst om, hvad var det i virkeligheden, det drejede sig om, før at den er forvandlet. Før man har taget sig af den. I modstanden, der kan man blandt andet finde, eller for eksempel finde sådan nogle ting som angst, man skal have kigget i øjnene, man skal have beroliget, følelser, jeg skal have anerkendt, nogle blokeringer, som skal opløses, eller langt det meste af tiden er det projektioner, vi skal have integreret. Negative tankemønstre, som bliver gentaget igen og igen,
som gør, at vi overfører energi til alle mulige steder, som så bremser os. Okay. Og som vi skal have integreret. Ligesom vi snakkede om lige før pausen. Okay. Og man kan selvfølgelig bruge mange forskellige teknikker til at finde ud af, hvad består der i det der ubevidste. Hvad består den der modstand af? Vi har snakket lidt om det her med samtale. Og det kan være, at man har en god veninde, som man er god til at snakke konstruktivt om det med. Det kan være, at man har en terapeut, eller man kan gøre det over middagsbordet herude på højskolen, fordi der er nogen, der har det lidt på samme måde som en selv, eller hvad ved jeg. Så er der sådan noget som intuitiv maling. Det vil sige, at man kan bruge nogle bestemte maleteknikker til at gå ind og male et billede af ens modstand. For eksempel ved at ikke være bevidst om, hvilke farver man vælger, men bare tage en. Ved at male med venstre hånd måske, eller lave en mandala. Der er sådan mange forskellige teknikker, som man kan vælge mellem og lave et intuitivt maleri, som man så kan tolke på og se, hvad er det i virkeligheden, jeg har tegnet? Hvad er det, det her det viser? Drømmetydning er et rigtig godt redskab. Man kan selvfølgelig bede om, før man lægger sig til at sove, at man får nogle drømme, der handler om, hvad den her modstand kunne bestå af. Okay. Man kan også lave specielle drømmerejser eller visualiseringer, hvor man guider folk ind til at finde ud af, hvad er det i virkeligheden den her modstand består af. Så er der den, der kalder for intuitiv lytning. Og I mangler bedre udtryk for det. Og det består simpelthen af, at jeg spørger Gud og universet, hvad man nu mestrene, hvad man nu englene, hvad man nu er til, eller alle de nævnte og mere til. Hvad er meningen med det her? Eller hvorfor sådan og sådan? Eller hvad er det for et mønster? Eller hvad det nu end er, man spørger om, det vil jeg gerne vide noget om. Med kærlig hilsen mig. Ikke? Og så er det jo ikke sådan, at Gud han står deroppe med sit store lange skæg og siger, nu skal du høre, Maria Selina, og det hele runger vel. Svaret kommer på en lidt anden måde. Det handler om, at man får lyttet efter sine tanker. Så kan det være, at man står til opvasken. Så kan det være, at man lytter til et foredrag, man måske har hørt lidt af før, eller man ser noget fjernsyn, eller man gør et eller andet, hvor man ikke sådan er helt bevidst i sine tankemønster. Og så pludselig så kommer der en tanke, som går på. Det kunne være, at det var en overførsel af sådan og sådan. Det kan være, at det var hang sådan og sådan sammen. Det var fordi, du skulle se på det med din far. Eller et eller andet. Den tanke kommer. Og så skal man lytte efter den. Og mærke efter i sit hjerte. Er det sådan? Er det rigtigt? Eller er det noget, man ikke helt... Nogle gange så vil det også være sådan, at man kan ikke helt få det til at skabe genklang. Men oftest, når det er de her tanker, som kommer som svar på det råb i universet, man nu har sendt ud, ikke? Så kan man mærke i hjertet, Gud, det er rigtigt, det er sådan. Ikke? Så det er det, jeg kalder for intuitiv lytning. Ikke? Så man stiller et spørgsmål, og så kommer svaret til en. Man skal bare lytte efter på den rigtige måde. Ikke? I stedet for at lade det køre videre sammen med alle de andre tanker, der nu måtte være i løbet af sådan en dag. Så kan man selvfølgelig, hvis man arbejder med skytsengler eller guides, bruge kontakt til dem. Astrologien kan også bruges som redskab til at finde ud af, hvad er det egentlig for en modstand, hvad er det for noget, der ligger i det ubevidste. Tarotkort og alt muligt andet. Der er tusindvis af teknikker, man kan bruge. Man må finde ud af, hvad er det, der passer bedst for en selv, og hvad passer bedst i den her situation. Og det kan også godt være, at man laver en kombination. Det kan være, at man trækker et tarotkort på det, og så spørger man universet, hvorfor sådan, og hvad betyder det? Og så svaret kommer efter det. Så man kombinerer det. Hvorfor var det, jeg lige skulle trække noget om døden, eller hvad ved jeg? Så der er selvfølgelig mange forskellige teknikker, man kan bruge til det her bevidstgørelse.